Ej, nej. Ej, beautiful. Ej, men det er noget, det er ej, beautiful. Ja. Ej, nej, godt nok. Ej. Ej, det er fedt. Ja, det er fedt. Hvor er de fået det derfra? Hvor er de fået det derfra? Ja, det ved jeg heller ikke. Men sådan har det altid været over for det hjørne, det der, mens vi har boet her. De er rigtig kloge. Nej, det derovre også, det der. Ja. Ej, det er batteri. Ej, se den der. Gold ring. Ej, flot. Ej, flot. Ej. Den der ved. Ej, men flot. Nej. Ej, hvor er den fængsel. Ja, det er. Hvad skal du batteri? Nej, det er flot. Ej, vi skal ikke nå med jorden. Nej. Det var det. Det var simpelthen det fedeste. Hvis der kommer flere, det kan jeg ikke. Bare vent. Ja, prøv at høre, derovre fra det hjørne der. Vi skal bare vente lidt. Ja. Bare vent fra det hjørne derovre, der kommer mere. Ej. Det er ikke så. Ej, hvor er det flot. Det er også. Ej.